der er tegn på, at hvis I får lov, vil I gerne dyrke cannabis på Bornholm. Vi har landmænd klar, der gerne vil dyrke cannabis, men vi ved jo ikke nu, hvordan det falder ud. Så vi afventer spændt, hvad der bliver besluttet. Er I en søsterorganisation til Landbrug og Fødevare? Vi er en del af Landbrug og Fødevare. Landbrug og Fødevare, det har jo de her lokale rådgivningscenter rundt omkring i Danmark, og der er vi et af de rådgivningscenter. På Bornholm, der er vi så både rådgivningscenter og interesseorganisationer, altså vi har jo den politiske del med. Alright. Og Landbrug og Fødevare, de har jo netop en cannabis-positiv holdning til det der. Og det har vi også. Og det har I også? Ja, vi er fuldstændig på linje med resten af Landbrug og Fødevare. Ja. Og så I har næsten markerne klar til... Altså vi har jo i forvejen en række producenter, der dyrker forskellige specialiteter. Ja. Og vi tænker jo over på Bornholm, det er jo oplagt. Vi har godt klima, og vi har nogle frøavler, som går op i det der. Ja. Så lad os endelig dyrke det herovre. Har du nogen sådan viden om historien, fordi at det historiske perspektiv med hammebydyrkning, for tidligere, som for eksempel under svenskerkrigene, der blev det jo pålagt, at landbruget skulle have 10% af deres afgrøder skulle være cannabis. Har I noget også sådan? Nej, det er så lidt før min tid. Ja. Det er det. Men har I, fordi Randers Reb er jo for eksempel bygget på hampefiber, og hele Sejlmager, har I også sådan en hampehistorie her på Klippeøen? Nej, det har vi ikke. Men det er jo et godt forslag. Det kunne vi da undersøge lidt, og så kunne vi se, om vi kunne få en god historie ud af det, ja. Hvordan har I tænkt jer at præge påvirkningen i den retning, netop med hensyn til, at det bliver lovligt at dyrke cannabis? Hvad gør I sådan helt konkret for at... Ja, altså helt konkret så har vi en anden rådgiver på Bornholms Landbrug, som har kontakt til den lokale, der ønsker det her, og de er så i gang med at lave et projekt vedrørende det her, så vi undersøger, hvilke muligheder der er, og hvilke snore vi skal trække i og fire lidt på osv. Så uden at fortælle for meget om det, så er vi lidt på vej, ja. Jamen, det lyder interessant, at det var jo ikke sådan en, som ser ud ligesom dig, vi ville have regnet med, går i spidsen for os. Men tak for interviewet. Ja, helt sikkert. Det er helt ødelægget. Ja, det er godt. Vi er på besøg hos Landbrug og Fødevare, og Lars har været så venlig at sætte os ind i, hvorfor han står foran et cannabisblad her. Jamen, vi er jo gået ind i en diskussion omkring cannabis. Vi startede jo en debat for 2 år siden, hvor I jo også var og interviewede mig her på Folkemødet, hvor vi jo tog afsættet i, at cannabis og hampplanten er en meget, meget spændende industriplante, som man kan udvinde vældig mange spændende stoffer af. Vi tog afsæt i det, fordi det var jo en plante, som jo også kan spille en særlig rolle, når nu vi skal nå målene om et fossilfrit samfund i 2050. Vi skal have noget energi. Men energi koster ikke ret meget, så vi skal jo have nogle andre værdistoffer ud af planten, og der er jo nogle medicinalstoffer, der er stoffer ind til kosmetik, der er nogle kosttilskud i form af protein, så der er mange ting, man kan få ud af den her plante. Så det er jo ligesom starten på den her debat. Og så er den jo kommet videre. Den er kommet videre nu, at der har været meget fokus på det medicinske del. Der er mange, der bruger cannabis til at selvmedicinere sig med i forhold til smerter, i forhold til rystelser og andre ting. Og den debat er vi ligesom også gået ind i og været aktive omkring. Og det har jo også ført frem til, at der nu kommer en forsøgsordning, hvor man skal kunne ordinere forskellige cannabisprodukter til patientgrupper. Ja, det er altså i første omgang pharma, det hele drejer sig om, men der ligger jo hele den rekreative side af cannabisen også. Hvordan stiller I jer til det? Jamen, den forholder vi os sådan set ikke rigtig til. Altså, det er den medicinske del, den farmaceutiske del, vi er optaget af. Vi er slet ikke gået ind i den rekreative eller rus-diskussionen overhovedet. Så det vil sige, selvom folk bliver helbredt, så tager I med et smil, at de også bliver skæve? Det er jo lige præcis det, der er kernen i det her, at dem, der bruger det til at blive helbredt med, jamen de bruger jo så lidt, så de slet ikke bliver påvirket af det. De bliver slet ikke skæve af det. Det gør man ikke?
Det er det, jeg har fået fortalt. Vi stiftede jo så også i går en forening sammen med Søs Elin og Per Faldholdt og andre gode kræfter. Rit Bjerg også med. Det hedder Cannabis Danmark, som der skal arbejde med at få fremmet forskning og udviklingen inden for det her område, således at vi kan få nogle flere produkter på markedet til at hjælpe forskellige patientgrupper. Der bliver også lavet ideen er også at fonde penge til at kunne støtte eller give økonomisk støtte til patienter, som har brug for at bruge de her produkter. Ja, altså, hvis bare pharma kommer i orden, så tror jeg, vi er halvt hjemme. Vi så jo Jacob Holt og Søren Pind i USA. I Los Angeles lå der en cannabisbutik, kun med medicinsk cannabis. Og han gik ind og sagde, at han var på tur i Amerika med en højreorienteret politiker, og nu har han fået hovedpine, så hjemme i Danmark plejer han at ryge en joint, kan han få et kort. Han fik et kort for $25, som var et år, og så kunne han ellers gå ind i butikken ved siden af og købe 5 joints. Og det er altså recreational sadebatter. Det var ikke noget med små doser, som man ikke kunne mærke. Nej, altså i USA frem til sidste præsidentvalg, der var det jo på et eller andet niveau legaliseret i 23 delstater, som jeg lige husker nu. Og så mener jeg, at efter valget er vi oppe på 30 eller 31 delstater, hvor det er tilladt på et eller andet niveau. Colorado er dem, der er gået længst. Det er der, hvor det er alt er tilladt, altid er rekreativt osv. Og andre delstater, jamen der er der forskellige grader af, hvad man tillader. Det som vi kan se, der sker rundt omkring i verden nu, i Canada, i England, Holland, Tyskland, Portugal, Israel, Australien, det er jo, at de jo langsomt, men sikkert åbner op for at tillade brug af forskellige cannabisprodukter, eller THC, CBD, til medicinsk brug. Så det er jo den udvikling, at vi ser, og det er jo den udvikling, vi mener, at den skal Danmark jo også kunne være en del af. Er i forbindelse med europæisk landbrug, fordi man synes jo, det er et EU-egnet spørgsmål, det her. Jamen det er jo sådan set, EU er jo ikke nogen udfordring her overhovedet. Det er jo de nationale lovgivninger, der er udfordringen her. Der er godt nok en FN-narkotikalovgivning i forhold til, hvordan man må dyrke de her ting, og hvordan man må få THC-delen på markedet. Men det kan jo andre lande jo komme rundt om ved at dyrke cannabisen under stærkt kontrollerede forhold. Altså den højpotente, vi dyrker jo i dag industrihamp på markederne med THC-indhold op til maks 0,2. Det kan jo lovligt dyrkes i dag, men den anden del, den bliver jo dyrket under lås og slå, og det kan landene sagtens komme udenom, så det er national lovgivning, det handler om. Det handler ikke om EU, det her. Okay. Hvis ikke vi har en chance med EU, man synes jo, det skulle være egnet til EU, når der er så mange forskellige lovgivninger. Jeg kan kort oplyse, at Månefiskeren, en restaurant i Christiania, de havde 2.000 overfald på 2 år. Det vil sige, det er flere om dagen i gennemsnit. Hvorimod hollandske caféer bare får lov. Så det der med handelsdirektivet, som sikrer de samme handelsvilkår for firmaer rundt omkring i Europa, den falder altså lidt sammen her. Ja, men der tror jeg, det er narkotikalovgivningen, der står over de ting frem for det indre marked. Og det er også derfor, at vores fokus har jo hele tiden været rettet på at fortælle de danske politikere om, at der er noget lovgivning her, der skal kigges ind i, og det er sådan set også det, politikerne de gør. De laver den her forsøgsordning, hvor man kan bruge medicinsk cannabis. Lovforslaget kommer også i høring i sidste uge, så de ting kører nu. Det, som der mangler det her lovforslag, det er, at vi også kan få lov til at dyrke det i Danmark. I lovforslaget er lagt op til, at det skal importeres alt sammen. Jeg siger mange tak. Vi venter spændt på resultater, i hvert fald. Tak skal du have. Selv tak. Ha' det godt. Hej. Hvor står I, Uffe, med hensyn til cannabis? Jamen, vi går ind for en legalisering, og vi har jo allerede været med til at sikre det, man kalder medicinsk cannabis. Så det vil sige, at for fremtiden, når vi har hovedpine, så kan vi gå op til lægen og sige, at det er kun cannabis, der virker på min hovedpine? Ja, altså, der er kommet et flertal i Folketinget bag medicinsk brug af medicinsk cannabis. Hvordan lige nøjagtigt det kommer til at fungere i forhold til salg, og hvad det kræver, altså om det kræver en recept fra lægen, eller hvad ved jeg, det er så meget, jeg er ikke nede i detaljen. Men det vigtigste er at sige, når du nu stiller spørgsmål, det er, at vi ønsker at legalisere cannabis
generelt. Og derfor støtter vi jo også Frank Jensens bud på det. Og vi har også selv foreslået, at man laver forsøg med legalisering af cannabis, og så se, hvad er erfaringerne med det. Og vi er meget inspireret af den lovgivning, der er i Portugal, som jo har vist sig at have en masse positive sidegevinster ved at legalisere cannabis. Jamen er du sikker på, at det er lovgivningen, de har i Portugal? Ja. Portugal, der har man den mest progressive lovgivning, når det handler om både cannabis, men i det hele taget også andre former for stoffer. Altså, så hvis Danmark på nogen måde skal kigge efter et sted i verden, der som har gennemført det her og har positiv erfaring med det, så er det Portugal. Jamen det ved vi, men vi troede, det var ligesom i Holland, men det er bare en stiltiende aftale mellem politi og politikere. Overhovedet ikke. Det er lovgivning. Det er lovgivning, og det overskud, der kommer ud af salget eksempelvis cannabis. Jeg tror endda også, man kan købe egentlig hårde stoffer. Jamen det kan man. Det man kalder hårde stoffer. Ja. Det går så til forebyggende arbejde. Så altså, det viser sig, at det er super cool. Altså. Ja, Støjve? men det vil vi gerne have, Uffe. Ja, jeg har også et spørgsmål. Ja. Vi var nede og tale med, vi går videre. Vi var nede og tale med de 37 danske sammenslutninger af de danske øer. Ja. Og de sagde jo også netop, prøv at høre, vi venter bare på legalisering. Ja, lige nøjagtigt. Vi kunne forstå, at alternativet... Det sjove er, at det gør dansk landbrug også. Ja, dem har vi. Vi har Sløjfe har været over her. Kæmpe... Så pæne folk. Ja. Det er vi ikke vant til, Uffe. Vi er ikke. Nej. Men dansk, og de sagde nemlig bare, at alternativet har været nede og sige, prøv at høre, vi vil gerne lave forsøgsordning på de danske øer der. Ja. Og de står også bare og venter på jer. Ja. Hvor mange partier skal der? Hvad med Socialdemokratiet? Ja, men det der er problemet med Socialdemokratiet på Christiansborg, det er, at de er jo meget mere bagstræberiske på det her område, end deres egne lokale overborgmester i København. Det er fuldstændig paradoksalt, at vi har en socialdemokratisk overborgmester i København, som går ind for det her, og så har man et Socialdemokrati på Christiansborg, som er simpelthen fodslæbende i forhold til det. Det må man sige. Så, men jeg tror, det handler om tid, fordi at, man kan mærke hos folk, at der er ved at ske en bevægelse hen imod en accept af legalisering. Jeg giver den, jeg er wired up her, så jeg har også lyd på. Vi er begge to wired up. Jeg går rundt og siger, at jeg giver den 18 måneder. Du giver den 18 måneder? Ja. Ja, okay. Sådan cirka. Ja. Total legalization. Ja, det tror jeg så ikke på. Nå. Det tror jeg ikke på. Du tror, der går længere? Jeg tror, der går længere tid. Altså, jeg tror, at vi skal forbi et folketingsvalg, inden at man kan tage det op mere fordomsfrit i Folketinget. Jeg tror ikke, Socialdemokraterne er klar til at gå ud og rejse det her spørgsmål inden et folketingsvalg. Selvom jeg tror egentlig, de vil få stemmer på det, men det tør de ikke. De vil være ansvarlige. Ja, 100%. Ja. Ja. Så jeg tror, vi skal forbi et folketingsvalg, og så tror jeg, at vi skal nu skal vi jo ud i kommunalvalg til november. Så det er bare med at stemme nogle gode lokalpolitikere ind, som også har den her dagsorden. Men som du selv siger, det er lidt paradoksalt, det der med Frank Jensen og størstedelen af Københavns befolkning går ind for legalisering af cannabis. Ja. Og så kan man så blive taget lige på Christiania, eller ude for Christiania, med noget hash på sig. Ja. Og så blive dømt for 3.000. Altså det er lidt i sin demokratiske retfærdighed. Det er fuldstændig paradoksalt. Ja. Sådan er det bare. Tak skal du have, Uffe. Tak. Godt møde. De her udenlandske borgere Vi vil gerne spørge, om du fornemmer, der sker et eller andet i tiden. Vi har i hvert fald været rundt til landbrug og fødevare, en landbrugsorganisation for 28 øer, og Bornholms Landbrugsforening. De vil alle sammen gerne i gang med at dyrke cannabis. Jeg tror, du har ret. Jeg tror, der er langt om længe ved at ske noget. Og det synes jeg også, undskyld mig, det har taget for lang tid. Altså, inden man har fundet ud af, at selvfølgelig skal vi det. Altså, så det er bare med at komme i gang. Jeg tror, det er jo altid argumentet for bønderne. Ikke? Det er jo, at der skal være penge i det. Ikke?
Og jeg tror, at de fornemmer, at der faktisk godt kan være rigtig mange penge i det her, ikke? Og så bliver de jo pludselig meget interesserede, ikke? Det tror jeg, du har ret i. Men skal det så, fordi det har været så sløvt, skal det så hedde både amnesti og erstatning? Ja, det vil jeg ikke forholde mig til, om det skal hedde det ene eller det andet. Det jeg sådan set forholder mig til, det er, at man skal se at komme i gang, og man skal legalisere det. Alt andet synes jeg er noget pjat. Og alle de brudte familier, hundredvis af brudte familier på grund af den lille grønne plante. Jamen altså, vi skal bare i gang. Altså, der er ikke nogen undskyldning for at sige nej mere. Kan I gøre et eller andet, synes du? I plejer jo at være gode til at lave kampagner. Jamen altså, vi har jo i mange omgange anbefalet, at man legaliserer cannabis. Altså, det har vi jo sagt, det synes vi, at man skal se at komme i gang med, det bliver vi ved med. Okay. Er det på lederplan, eller ja, det er både på lederplan og historie, og vi har fortalt om de eksempler både fra USA og Canada, hvor man for længst har gjort det, så vi har været der. Vi skal nok hjælpe med at presse på. Jeg vil lige sige, at vi fandt en anden vinkel i Christiania ved at drille politikerne med, at det ser ud som om det amerikanske demokrati er meget mere udviklet end det europæiske, i hvert fald på det her plan. Ja, men man kan godt få den fornemmelse, det er jo lidt mærkeligt i en Trump-tid, ikke? At skulle stå og sige det, ikke? Men på det her punkt, der er det i hvert fald. Altså, er det udvikling? Ja, jeg har nemlig et arrangement et spørgsmål til. Er det udvikling, at vi kun kunne få Havgård, men de kunne få Trump? Er det udvikling? Det er jo, som man siger ude i Thailand, når man kopierer noget. Same, but different. Jeg siger mange tak. Tak for nu. Tak. Jeg spørger dig, vil du være med til at skubbe lidt på den der vogn, som er helt uundgåelig? Er der om 2 år, er der om 5 år, er der om 10 år, at der bliver fri cannabis? Men... Ja, jeg tænkte nok, du spurgte. Ja. Lige nu er der et forsøg omkring medicinsk cannabis, som et flertal i Folketinget har besluttet. Nu skal vi have det gennemført. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at sådan generelt en legalisering af det er jo ikke lige det, der står først på vores liste. Jeg ved godt, der er mange holdninger til det, og stærke holdninger til det. Og jeg skal være helt alvorlig. Jeg har i min fortid, min lærergerning i sin tid, også haft med SSP-området at gøre, har mødt nogle af de her unge mennesker, som simpelthen kommer til at ryge for meget af det der, for alt for meget af det. Og det er jo skidt. Og det er skidt for dem, og det gør nok, at jeg har det meget, meget svært med det her, fordi jeg synes jo, vi skal beskytte vores børn og vores unge mennesker mod det. Men jeg anerkender jo fuldt ud, at det er en debat, som har rykket sig i samfundet, og det kan være, at I får ret, at det er kun et spørgsmål om tid for, at der er flertal i Folketinget, der vil det her. Altså, vi har jo set med landbrug og fødevarer som frygtelig, men det er jo farma, og det er medicinsk. Vil de få lov til det rimelig hurtigt? Jamen, det mangler vi faktisk en diskussion om i regeringen. Fordi diskussionen er selvfølgelig, når nu man laver sådan et forsøg, skal det så have lov at blive produceret hjemme eller et andet sted. Så det mangler vi faktisk en diskussion af. Og i og med, at vi gør det, så vil jeg ikke lige her stå og afsløre take, det bliver på det. Det skal du heller ikke, men vi behøver ikke forvente, at du bliver den næste kontroversielle konservative justitsminister. Alt efter, hvad man ligger i kontroversiel, så tror jeg ikke, jeg er så kontroversiel. Okay. Tak skal du have. Velbekomme. Vi regner selvfølgelig med, at du er solidarisk med vores ønsker om at få fri cannabis. Jamen jeg er jo forkæmper for den medicinske del, og hvad folk ellers foretager sig, det må de sgu selv ikke råde med, og det gør de sikkert også. Så, men min kamp går jo ud på at hjælpe de patienter, som kriminaliserer sig nu. Ja, men er det THC, du blandt andet har taget, eller er det kun CBD? Jamen det skal jeg sådan set ikke kunne sige. Det var ikke så smart, dengang jeg var syg, så det var egentlig... Det var bare pot i nogle kager, og så røg jeg nogle joints, fordi det hjalp mig med hensyn til kvalme og søvnmangel og appetitløshed og smerter osv. Så da jeg fandt ud af, at det hjalp mig, så tænkte jeg, så har jeg også lyst til at snakke lidt højt om det, fordi det er jo vigtigt, når der er så meget dårlig medicin derude, som gør folk afhængige. Men det vil altså sige, at det er faktisk det samme stof, som vi går og bruger til fornøjelse, som du har brugt til at helbrede. Ja, helbrede. Det kan jeg jo ikke sige, fordi det er der jo ikke rigtig evidens for, men det har i hvert fald gjort, at jeg havde kræfter til at komme mig.
Du ser godt ud i hvert fald. Ja. Tak skal du have. Og rigtig god festival her. Det er jo Tak skal du have. Og tak fordi I vil snakke med mig. Jamen, ha' det godt. selvfølgelig. Hej. Vi kører jo netop hampetema her i det her års folkemøde. Det er som om, det er et fuldstændig modeord. Det er det jo ikke, det har jo været modeord i lang tid. Men hvordan forholder hampereb sig til den skibsfarten og den danske skibsfart? Jamen, det er jo sindssygt. Det har været en afsindig vigtig ingrediens i hele søfartshistorien, fordi det var det, man brugte til rebene, og rebene er det, der holder det hele sammen. Og altså det har man brugt, altså hele sejlskibstiden har det været meget, meget vigtigt. Og det er jo plantefibre, som man tvinder, og så spinder man dem op til de der. Der er sådan en almindelig reb som det her, det er slået i 3 kordeler, som det hedder. De der kan du se, altså hvis man lukker det op her, ikke, så er det ligesom, så ligger der sådan ligesom 3 pølser oven i hinanden her, ikke? Ja. Og som tvinder sig rundt, og så bliver det tvundet rundt her, ikke? Men det er jo hampeplanten, som man forarbejder, og så bliver det simpelthen plantefiberne, den bliver simpelthen tvundet op, og så altså med på en bestemt teknik, så tvinder man det så op i sådan en reb der. Hvor gammel er det der reb? Det her, ja. Det her det er sandsynligvis ikke ret gammelt. Det her det er ikke engang hamp, kan jeg se. Du kan se, når man kan se her, når det skinner, så er det fordi, det er nylon. Okay. Hampereb er mere mat i det. Altså, der er ikke ret mange, der bruger hampereb mere, fordi det her, det er hamp. Ja, man kan næsten lugte det. Altså, man kan lugte, at det er et naturmateriale. Okay. Altså, man kan lugte et naturmateriale, ikke? Ja. Hvis du lugter, hvis du har en ordentlig snuser på det, så kan du lugte det. Ja, det er natur. Ja, det er det. Ja. Altså, men der er grunden til, at man bruger nylon i dag, det er fordi, det for det første er stærkere, og så er det meget mere holdbart. Hamperebet holder ikke så lang tid, det bliver nedbrudt af solen. Altså, jeg har også læst nogle gamle med hensyn til svenskerkrigen. Altså, det var sådan, at vi vandt også med Randersreb for eksempel, ikke også stiftet på hampereb? Det er, der laver man hampereb. Ja. Det der, den dårlige egenskab ved hampereb er, at det er jo, altså fordi det er et naturmateriale, så arbejder det også. Når det bliver vådt, så trækker det sig sammen. Virkelig sådan, altså, trækker sig sammen, ikke? Og det betyder, at når det står sådan en rig som den her, du har en masse snore, der holder nogle bestemte ting, og det bliver pissevådt, så trækker det sig sammen, så skal man ud og slække. Så skal man hele tiden holde øje med riggen, ikke? Og lige sådan igen, når det bliver varmt, så bliver det slasket, så falder det sammen igen. Og det betyder rigtig meget på et skib, for eksempel, nu er det her ved kaj, så derfor er alt løst og sådan noget. Men til søs, hvor man sejler, så står det bare fuldstændig stramt, ikke? Og det er jo det, der bestemmer, hvor godt skibet sejler. Så der skal man hele tiden, med hamp, så skal man hele tiden sørge for at slække og stramme alt efter, om det regner eller solskin eller hvad det er. Mm. Men hvor havde vores søfart været i dag, altså hvis vi ikke havde... Er det noget, søfarten altid har brugt? Ja, det har man altid brugt. Men altså, det er jo ligesom med tøj, altså man brugte også hør til og hamp til tøj. Ja. Men det er jo ikke den hampplante, som vi kender fra cannabisproduktion. Det er jo en anden hampplante. Altså man kan ikke udvinde cannabinol af den der industrihampen. Men nogle gange, hvis man kommer op, nu er det begyndt at blive almindeligt at dyrke hamp igen i Danmark, altså til industrihamp. Ja. Og når du kommer kørende ud langs landevejen, så op på Nordjylland for eksempel, så kan man godt komme forbi sådan en hampemark, som er 5 hektar, hvor man tænker, what? Hvad foregår der her? Men det er altså fordi, at man begynder at dyrke hamp til industribrug igen. Jamen, fordi vi har og der kan du ryge alt det, du ved, der sker ikke skid. Vi har netop talt ret meget med dansk landbrug og Bornholms landbrug og sådan noget. De går alle sammen ind for hampedyrkning, altså. For de ser nemlig den der store industri. Ja, men man bruger stadigvæk hampefiber i stor udstrækning. Altså, det er helt og aldeles almindeligt. Og jeg kan ikke fortælle dig, hvad det er, man bruger det til i dag. Men det er formodentlig fiberne, fordi man bliver fået mere og mere fokus på naturmaterialer. Og der ved du også, at man kan lave det mest fremragende tøj af bambus og hamp og alle mulige fiber, fordi man er blevet sindssygt dygtig til at forarbejde fiberne, sådan fine, lave dem så fine, så du kan lave skjorter og jakker. Og så væk fra olien og væk fra... Ja, præcis, ja, og syntetiske stoffer. Altså, det er jo fint, så frem med hampen.
Det er godt, mand. Helt sikkert.